Hej, jeg hedder Andreas. Jeg kommer fra Home i Vejgaard. Jeg har i dag taget plads ude på den solrige terrasse her på Vissehøj nummer 1, som I kan se en fantastisk udsigt ud over området. Indenfor har vi 180 boligkvadratmeter. Stueplanen er blevet totalt moderniseret, og det gode er faktisk op på første salen, kan man få lov til at sætte sit helt eget præg. Jeg har gjort det at få lavet en alternativ planløsning, I kan se inde på ovenstående link. Der er mulighed for at lave ekstra soveværelser, multisal, hvad nu man engang har lyst til. Skynd jer at bestille en fremvisning hos mig på 21 22 72 07. Det vil I ikke fortryde.